Måske like alle mine film ude på YouTube. Lige med det samme, når I får tid til det. Det er bare så I ved det, så nu ved I det. Og sådan der. Sådan der. Så har jeg tændt for fjernsynet. Og det er bare så I ved det. Ja. Tror jeg godt, jeg kan...